Arbejdsløsheden er høj. Omkring 10.000 personer har det seneste år været berørt af arbejdsløshed. Rigtig mange familier er i klemme. Hvad gør vi? Hvad kan vi gøre? Det hører vi partierne GA og SIK om lidt. Velkommen til valgdebat om arbejdsløshed og økonomi. Og velkommen til jer kandidater fra 5 opstillede partier. Vi skal diskutere arbejdsløshed i dag. Og lad os kigge allerførst kort på fakta. Det skulle gerne komme her. Og der har vi tallene for arbejdssøgende over de seneste par år. Som I kan se, i januar er den steget fra sidste år til i år. Det er den også i februar, marts, april, maj, juni. Juli, der er den faldet en lille bitte smule her i de seneste 3 måneder. Den ligger stadigvæk på et voldsomt højt niveau, og generelt har der været flere arbejdsløse i år, end der var sidste år. Der er ikke nogen halvering, som nogen har påstået. Det passer ikke. I aften holder vi os til fakta. Og så vil jeg gerne byde velkommen til GA. Hvis vi skal kigge på arbejdsløsheden i forhold til jer, hvad er så det allervigtigste, vi skal gøre, hvis vi vil have ramt på noget af den? Altså på det korte sigt, der mener vi, at en af de områder, som man skal kigge på, det er, at arbejdet skal kunne betale sig. Vi har nogle strukturelle problemstillinger inden for vores arbejdsmarked, der gør, at i nogle situationer, så kan arbejdet ikke betale sig, eller svært ved at gøre det. Derfor er det jo også nærliggende at spørge politikerne, hvad de vil gøre for, at arbejdet kan betale sig bedre. Vi hører her, at arbejdet ikke kan betale sig. Det er GA faktisk ikke de eneste, der mener. Så inden vi kommer helt i gang, har vi fået en snak med Økonomisk Råds formand om arbejdsløsheden. Her kommer der et klip med, hvad han sagde. Der er flere ting, der skal til. Det er selvfølgelig vigtigt, at man får udviklet privat erhvervsliv. Det er vigtigt, at der sker et løft i uddannelsessektoren. Det er også vigtigt, at der er en nødvendig mobilitet i forhold til tilpasning af arbejdskraften til der, hvor jobsene er. Og så er det selvfølgelig også et spørgsmål om den økonomiske gulerod, altså gevinsten ved at komme i arbejde, den er tilstrækkeligt stor. Og det der er jo situationen i dag, det er, at kombinationen af de skatter, man skal betale, men også at man mister en overførsel, og også der kan være en regulering af boligsikring, gør, at for store grupper, så er der ikke nogen meget stor gevinst ved at komme i beskæftigelse. Andreas Uldum, Demokraterne. Hvorfor har vi et system, som vi hører her, både for vores arbejdsgiver og for Økonomisk Råd, hvor det ikke kan betale sig at arbejde? Hvorfor vi har et system, det kan vi jo spørge os alle. Vi vil hellere kigge fremad. Vi har lanceret i de senere år vores plan om, hvordan vi kan komme det her til livs, eller vejen frem. Det er, at vi vil gerne have indført beskæftigelsesfradrag, som vil gøre det mere attraktivt at arbejde. Og jeg er meget enig med Torben Andersen, som siger, at der skal være en gulerod. I og med, at vi indfører den her beskæftigelsesfradrag, så skal vi også huske, at vi skal kigge på de eller de tilskud, der kommer i form af boligsikring og alt muligt, at de ikke bare bortfalder med det samme, så folk kommer ud i økonomisk uføre. Vi skal prøve at lave en eller anden udfasning af alt de her. Og en af de gode nyheder, vi har haft, det er, jeg har jo selvfølgelig fulgt lidt med, hvad der sker i andre lande her. En artikel fra Weekendavisen fra den 12.9. Der siger de faktisk, at i Sverige, efter at have indført beskæftigelsesfradrag, eller jobfradrag, som de kalder det derovre, der har man fået 80.000 mennesker i arbejde, og det har givet en national vækst på 2,5%. Så det er en af vejen frem. Det er meget fint. Lars Emil Johansen, Siumut, I har jo nogen været ved magten i det her land i rigtig mange år. Det vi snakker om her, den store gruppe, det er de ufaglærte. Hvorfor har vi et system, hvor de ufaglærte kan have svært ved at vælge, eller der ikke er den store økonomiske fordel i at ligge hjemme på sofaen eller tage et arbejde? Jeg synes for det første, at det er en meget utiltalende tankegang at gå på klapjagt efter arbejdsløse og sige, at I har det for godt. Det er jo det, professoren siger.
Det er jeg absolut ikke enig i. De arbejdsløse har det hårdt. De arbejdsløse skal have job. De skal ikke kanøfle, som jeg så må sige, og sige, at I har det for godt. Men altså, jeg vil gerne sige, at en af de ting, som vi kan gøre, det er skabe jobs. Skabe jobs her og nu. Altså, der er nogle jobs, der ikke skabes, fordi vi har et alt for stift bureaukratisk system. Jeg har et meget konkret eksempel. En fiskefabrik står i dette øjeblik og ved at lukke, fordi det administrative system ikke kan finde ud af at forvalte de i forvejen tilgængelige ressourcer på en sådan måde, at det er til rådighed. Vi har et andet eksempel, der alle i Grønland, alle dem, jeg har talt med, de taler om masser af torsk. De eneste, der siger, at torsken ikke er der, det er biologerne. Altså, der ligger jo masser af beskæftigelse i torsk. Vi skal skabe jobs. Det kommer vi sikkert tilbage til. Vi skal ikke på klapjagt efter de arbejdsløse. Vi er ikke på klapjagt efter de arbejdsløse. Det kunne også godt være, at arbejdsforholdene ikke var gode nok, at man tjente for lidt. Jo, men det kan man jo begynde at diskutere. Ja. Altså bedre lønninger, det kan man jo altid diskutere. Det vil man altid nå meget langt med. IA, har vi nogle problemer med, at vi har en stor gruppe af arbejdsløse, og vi har nogle jobs, men vi kan ikke få dem til at passe sammen? Hvordan kan det være? Jamen, der er rigtig mange ting i det her. Jeg tror, en af de ting, vi skal holde op med, det er enten at gøre arbejdsløshed til en partipolitisk skænderi eller kamparena. Så skal vi holde op med det her talonani. Er det det ene eller det andet tal? Faktum er, at der er for mange af dem, og det er et problem for dem selv, men også for resten af samfundet. Arbejdsløshed er ikke enkelt at løse, og vi bliver nødt til at tale om det på det niveau, der hedder, hvorfor er det, vi vil det til livs? Det er fordi, at for mange i en lavindkomstgruppe, det er dårligt for samfundet, men det er også rigtig dårligt for de familier, der vedrører. Der er flere ting, vi skal gøre. Vi skal selvfølgelig have flere jobs i det private, og det regner med, at vi også kommer til at snakke om, hvordan og hvorledes det skal lade sig gøre. Noget andet er uddannelse på alle niveauer. Vi bliver nødt til at løfte den her gruppe. Som vi ved, så er de arbejdsløse, de har ofte ingen kompetencegivende uddannelse, og det bliver vi nødt til at gøre noget ved, hvis de skal have et job, fordi der er næsten ingen arbejdsløshed blandt dem i Grønland, der har en uddannelse. Noget andet er, at vores investeringer skal tage samfundsøkonomiske hensyn. Vi skal sørge for, at når vi bruger offentlige midler, så skaber det arbejde. Og så skal vi have en ordentlig socialpolitisk indsats. Lige nu så har vi en matchgruppe 3, vi har parkeret, som vi ikke taler om. Men den gruppe mennesker fortjener faktisk at blive taget alvorligt og blive løftet. Så har de to ting mere til dig senere, Bent Sørensen, GA. Faktum er jo, at dine medlemmer oplever at have arbejde, men at det ikke bliver taget. Er det ikke korrekt? Ja, det er desværre korrekt, at det sker en gang imellem. At i sådan nogle situationer har det været nødsaget til at tilkalde arbejdskraft udefra. Og det er noget, som er meget dyrt for virksomhederne. Altså i form af, at især hvis det er kortevarende arbejde, så er der også viden, der også bliver taget ud af landet. Så udover det er dyrt for virksomheden, så er det også dyrt for samfundet at gøre det. Jeg kan høre det. Så altså, GIAs medlemmer er også interesseret for lokal arbejdskraft, hvis det er til rådighed. Og det vil vi meget gerne. Som vi hører her, så er der vel ingen grund til at betvivle, at vi her står med en eller anden form for udfordring. Der er arbejdspladser, der er arbejdsløse, men de arbejdsløse kan vi ikke få til at tage arbejdet. Hvordan kan det være, at vi har sådan et system? Jeg synes, vi skal kigge på helhed. Der er ikke nogen enkelte problemstilling, vi kan kigge på. Vi skal se det som en helhed, og jeg er fuldstændig enig med både altså fra begge gange her, at vi bliver nødt til, det er ikke noget partipolitik, vi skal i gang med. Det er, vi skal alle sammen tage arbejdshandskerne op, og så gøre noget ved det her. Vi skal arbejde sammen omkring det der. Der er mange ting, vi skal kigge på. Vi skal kigge på hele systemet. Hvorfor er det sådan, at der bliver påstået, at det ikke er lønsomt at arbejde? Jeg synes også, det samme som Lars Emil, at det der med at begynde at nedgøre folk
der er arbejdsløse. Det kan ikke være Der er meningen. ingen, der er ude på at nedgøre nogen. Vi bliver nødt til at kunne snakke om problemerne. Faktum det gør vi er, også. som Velfærds- og Skattekommissionen allerede kom frem til, der er ca. 6.000 kroner om året i forskel. Det vil sige ca. 500 kroner om måneden fra at tage et ufaglært job, og så til at blive derhjemme og ikke at lave noget. Det er derfor, Hvem gider at have 500 kroner om måneden for at gøre rent i 40 timer? Det er derfor, vi skal kigge på hele systemet, hvordan og hvorledes vi kan lave nogle ændringer og forbedre, sådan så alle kan føle, at der er behov for dem. Vi skal kigge på udefrakommende arbejdskraft. Men der er brug for nogle incitamenter, ikke, for at få de her folk ud i arbejde. Hvad kunne det være? Det er forøgelse af købekraften, for eksempel. Altså lige på nuværende tidspunkt, der køber vi varer fra en af verdens dyreste lande, ikke? Hvis stadigvæk kunne lave nogle ændringer på de system, så kunne vi jo øge købekraft med 30%, i stedet for at lave nogle lønforhøjelser. Altså det er en af måden at gøre det på. En anden ting er, at vi her til forårssamlingen, sammen med Inuit Ataqatigiit og Partii Inuit kom med et beslutningsforslag omkring arbejdsløshedsbekæmpelse, hvor vi fremlagde et 11-punkters program på, hvorledes vi kunne gøre det på. Og jeg synes, det er en af de områder, vi bør kigge på, og så høre, hvad andre partier har. Meget fint, Gerhard Petersen. For 500 kroner, hvad vil du så vælge? At gå derhjemme og skrive på en bog, eller gå ud og gøre rent 40 timer om ugen? For det første vil jeg sige, at en arbejdsstyrke i Grønland på knap 32.000, der er 3.000 for meget. Og 1.000 af os her i Grønland, det er ikke dansk statsborgere, ligesom os. Så der er noget galt. Vi har hele tiden sagt fra det side, at socialvæsenet skal ikke konkurrere med arbejdsmarkedet. Og det mener vi selvfølgelig, fordi fakta er jo, som også Torben Andersen siger her, derfor siger vi i den forrige koalition, at vi vil lave en reformere, sådan at med den tese, at det skal kunne betale sig at arbejde. Derfor, hvad kan man gå ind og skrue på? Vi kan begynde at skrue på skattedelen og på de ressourcer, vi har. Uddannelse er en af nøgletallene, som vi siger. Der er blevet sat 15 initiativer for at få arbejdsløsheden bragt ned. Vi siger, at jobportal, det skal vi starte med, sådan at dem, der bor i de forskellige landsdele, det kan søge, hvor der er arbejde. Og det skal være nemmere for at komme til, sådan at det bliver mere fleksibelt. Det er det, vi går ud på. Plus, at vi vil sætte flere penge af til revalidering, sådan at i stedet for at snakke hele tiden om det, så skal vi også i gang med det. En hurtig kommentar fra demokraterne til det her. Jamen, hele fiskeridelen, vi taler meget om, at vi skal have noget mere ud af vores fisk. Vi er fuldstændig enige, men jeg er meget enig med Lars Emil Johansen i, at vi spænder jo ben for os selv. Altså, vi siger, at vi skal have mere af det, men vi har noget, der spænder ben for det. Det er de rammer, der er. Altså, op nordpå, der er der rent faktisk fabrikker, der gerne vil, eller nogle virksomheder, der gerne vil i gang, men de mangler vandressourcer, de mangler elressourcer. Altså, når rammerne ikke er der, så kan vi drømme videre. Vi har også selv en forpligtelse. Nukissiorfit er monopol i landet. Altså, der er nogle steder, hvor vi er nødt til at kigge, hvor det er, vi Men kan vi starte med at fokusere på, hvordan kan vi få denne her arbejdsstyrke, hvordan kan vi skabe nogle vilkår, så vi kan få dem ud og tage det arbejde, der rent faktisk er? Jamen, jeg har da lagt mærke til, at vi er det eneste parti, der er ude og reelt og pege på, hvad det er og hvordan vi gør. Vi vil gerne sænke selskabsskatten ned til 20%, og vi vil gerne forbedre afskrivningsreglerne, så man har bedre forudsætninger for at drive virksomhed i landet. Det vil skabe jobs, det vil skabe vækst. Vil du tage et arbejde, hvis det var 500-700 kroner, der var forskellen på at kunne være derhjemme, eller at have et arbejde som rengøringsmand i 40 timer om ugen? Synes du det? Det vil jeg i hvert fald ikke udelukke. Fordi for mig er arbejde ikke bare løn. Det er også indhold i livet. Det er en mening med livet. Men hvad kan man så... Må jeg have lov til at sige noget? Og så vil jeg gerne have lov til at kommentere det, som demokraterne siger. Jeg synes, det er et rigtig godt forslag, det der med beskæftigelsesfradrag. Jeg synes, det er et konkret forslag,
som vi kan begynde at kigge på. Og så vil jeg gerne sige, altså i stedet for den der traditionelle borgerlige tankegang, som professor Andersen repræsenterer, her, det der med at straffe eller gøre det mindre attraktivt at være arbejdsløs. Altså hvad med, i stedet for straffe, hvorfor ikke motivere? Altså de, der er i arbejde, der kommer i arbejde. Hvad med stabilitetstillæg? Hvad med effektivitetstillæg? Altså prøv at gøre det lidt mere tillokkende. Det må også være noget galt med arbejdspladserne, siden folk vælger at være hjemme, fordi så sjovt er det heller ikke at være på overførselsindkomster. Vi må også gribe os selv i barmen og gøre noget ved vores arbejdspladser her, GA. Så et arbejdsmarkedsfradrag, har du andre hurtige, konkrete bud? Jamen, så selskabsskat, det har vi også fint. Altså, andre har jo ikke rigtig læst til, hvad de andre partiers programmer åbenbart er. Men altså, selskabsskat, det er også noget, som vi taler om, altså vi ønsker at nedsætte. Men i det hele taget vil jeg gerne sige, vi bør indføre en kultur i Grønland, hvor man accepterer, at nogen kan have succes, hvor man accepterer, at nogen kan have overskud, fortjeneste, og hvor vi nøser, jeg siger nøser og støtter arbejdspladser, nøser og støtter folk, der er i beskæftigelse. Altså prøv at få den lidt mere positive kasket på, i stedet for at sige, at folk derhjemme ligger og sover på sofaen, fordi de får 500 kroner for det. Det bliver lige nødt til at kommentere på, fordi jeg undrer mig egentlig over, om Lars Emil Johansen har læst Skat- og Velfærdskommissionens betænkning og rapporterne fra Økonomisk Råd, for det handler overhovedet ikke om at jagte folk, der ligger hjemme på sofaen. Det handler om, at vi bliver nødt til at tale om de problemer, de strukturer i vores samfund, der begrænser vækst og uddannelsesmuligheder, og hvordan vi kommer dem til livs. Og det er ikke et negativt udgangspunkt, det er faktisk det udgangspunkt at sikre, at Grønland på sigt kan blive økonomisk selvbærende og opnå selvstændighed. Så det er et meget positivt udgangspunkt. Noget andet, jeg har lige brug for at kommentere det her mobilitet, fordi vi har jo set over årene, at mobilitetsfremmen har fået den cirka samme bevilling. Og jeg tænker, der må ligge noget andet bag, at folk ikke flytter. Og jeg synes, vi savner at tage den debat. Det kan være, der mangler boliger de steder, hvor der er vækst. Det kan være, som andre siger, at vi skal se på den rolle, nu kan se Fit spiller, og de takster, vi selv sætter som politikere. Er der noget der begrænser erhvervenes muligheder for at udvikle sig regionalt? Og til sidst, så tror jeg, vi glemmer og forsømmer at tale om det følelsesmæssige ved at skulle flytte fra et sted til et andet, og hvad det faktisk betyder for familier. Det taler vi slet ikke om. Du får en kommentar. Ja, jeg synes, det er rigtigt. Det der med at tilbyde arbejdskraften og tage det job, hvor det er. Fordi det er jo ganske specielt ved Grønland. Vi bor på de steder, hvor vi bor, rent bogstaveligt talt. Og så flytter vi ikke ret meget derfra. Men altså, tilbyde arbejde der, hvor arbejde er. For eksempel fiskeindustrien i Nordgrønland i sommerperioden, der mangler vi arbejdskraft. Der mangler man arbejdskraft. Altså, jeg er enig med Naja Tjanjassen i, at vi bør finde årsagen eller årsagerne til, at folk ikke er lokket af Mobiliteten vender vi også lidt tilbage til. Nu skal vi jo have dig på banen, formand for SIK, Jes Bertelsen. Du står og bider dig i underlæben her. Er du enig med GA og formanden for Økonomisk Råd, at vi har en udfordring i, at vi har en gruppe arbejdsløse, vi har nogle arbejdspladser, men vi kan ikke få de arbejdsløse til at gå ud og tage det arbejde, der rent faktisk er til dem? Jeg vil sige, at det er utroligt ked af, at man anser vores medlemmer, som ikke vil arbejde. Jeg har aldrig mødt en af vores medlemmer, som ikke vil arbejde. Og jeg vil sige, at de med at påstå, at det bedre kan betale sig at have socialhjælp, de har overhovedet ikke noget på sig. Sågar er det nogle af vores medlemmer, som desværre skal tilbagebetale af de hjælp, de såkaldt hjælp, de får. Så de har ikke noget på sig, at vores medlemmer heller vil være hjemme. Isiko har altid sagt, et menneske er skabt til at arbejde. Hvis en menneske ikke arbejder, så dør vedkommende både fysisk og psykisk. Og derfor er det alt for omega for vores medlemmer, at de skal have et arbejde. Men når vi så har fakta, der fortæller, at vi har en gruppe arbejdsløse, og vi har nogle arbejdspladser, men vi kan ikke få dem til at tage. Hvad er det så, der sker? Jeg er uenig med det økonomiske råds formand. Problemet er jo, at på mange arbejdspladser er det jo sådan, at vores medlemmer fra dag til dag
siger til dem, desværre, I har ikke noget arbejde. Måske næste år, når det kommer på et tidspunkt, så kan det være, at vi indkalder jer igen. Altså det er klart, hvis ikke vi har nogle stabile arbejdspladser, som man kan arbejde i hele året, hvordan i alverden forventer man så, at en arbejdstager skal give noget til arbejdsgiveren? Der, hvor der er arbejde hele året, der kan du tro, at vores medlemmer møder op hver eneste dag. Og det er synd for så mange af vores medlemmer, som hver eneste dag tager på arbejde klædeligt. Så det, du siger til politikerne, der, hvis dine medlemmer, som gerne vil arbejde, de skal ud og have arbejde, hvad så? Hvad skal der så ske? Men altså, lige nu, der føler jeg, at det er 5 øre fra højre til venstre. Det der er vigtigt, at vi tiltrækker arbejdspladser her til det land. Det er vigtigt, at vi går i gang med arbejdspladsen. Det er vigtigt, at vi går i gang med miner. Jeg synes, at man skal gøre et eller andet net for at tiltrække de store selskaber her til landet. Det kan være inden for elektronik, det kan være inden for noget andet, at man for eksempel kan sænke vand og el, sådan vi sørger for at tiltrække nye penge, og det er det, der skal til, for at vores medlemmer kan få arbejdsplads hele året. Men jeg skal lige høre GA nu, ikke fordi det er jer, der skal stå og diskutere, men der har været en indvandring af udenlandsk arbejdskraft til de her ufaglærte jobs. Er det fordi, I ikke kan rekruttere folk lokalt? Det er jo det. Altså, vi hører, at man ikke kan rekruttere folk. Og så er man nødsaget til, det er det igen, jeg siger, man er nødt til det at gøre det. Og man gør det ikke bare for sjov skyld. De er også dyrt for virksomhederne at gøre det. Partin Alrak, vi hører igen her, at vi har arbejdspladser, vi har også arbejdsløse, men så importerer vi ufaglært arbejdskraft fra udlandet for at fylde de her arbejdspladser. Hvad er det, der ikke fungerer? Ja, det drejer sig faktisk om godt 1000 mennesker, der kommer, altså ikke danske statsborgere, som kommer her og får et arbejde, som primært er ufaglært arbejdskraft. Ikke? Og der er 2 ting, vi skal gøre her. Det er, at vi skal lave nogle kontrolsystem, som gør, at vi stopper den der tilstrømning af udefra kommende arbejdskraft. Men de løser jo så et job, som arbejdsgiverne ikke kan få løst ellers. Jeg synes, der er jeg fuldstændig uenig med. Altså, forrige år, der fik Erik Bjerregaard, som er direktør i Hotel Arctic, en pris for, at hans ansatte, og der kunne jeg høre på ISG, at det er 99%, der er lokal arbejdskraft. Altså, det er et spørgsmål om arbejdsgiveren mange gange også. Altså, der er også nogle kulturkløfter, som vi også skal analysere og systematisere her, fordi hvis det er sådan, en dansk leder med dansk erhvervskultur kommer herop og tror, at han kan begynde at arbejde, og så få manden på gulvet til at assimilere tilstande. Der er nogle virkelig store ting, vi skal tage med i vores overvejelser her, og det synes jeg, vi mangler her. Vi har talt om det i mange år. Den her artikel eller tema, som blev skrevet om i Berlingske Business på 13 sider, der skriver man, hvordan broderfolket Sverige taler om, at de globale 5 danskere, der har gjort lederkarriere på den anden side af den vandfyldte kulturkløft, kendt som Øresund. Hvis det er, som man kan kalde Øresund som en vandfyldt kulturkløft, hvad skal man så kalde Atlanterhavet mellem Grønland og Danmark? Lad os holde øjnene på bolden. IA, prøv at komme med nogle konkrete bud på, hvordan vi får den her gruppe af arbejdsløse til at tage noget af det arbejde, der ifølge GA er til stede. Jamen, det er jo noget af det, vi har prøvet at sige. Jeg synes jo, ja, selvfølgelig vil de fleste arbejdsløse arbejde, men hvis ikke vi tør tale om, at der er en gruppe, som kan arbejde, men ikke gør det, så har vi sørme svært ved at opnå den selvstændighed, vi alle sammen taler om. Vi bliver også nødt til at kunne tale om nogle af de ting, der er svære, og de problemer, der er. Så selvfølgelig er det ikke de fleste, men lad os nu vende fokus på, hvad vi så kan gøre. Som sagt, tror jeg, det er rigtig vigtigt, at vi har en socialpolitisk indsats. Lige nu så synes jeg ikke rigtigt, at vi gør noget for at løfte den der gruppe, der hedder gruppe 3. Og så er der jo de her reformer, der både handler om uddannelse, som handler om at lægge skatten om, så der er mere incitament til at arbejde. Det handler om at lave noget mere vækstfremmende. Men så handler det også om, som Lars Emil Johansen siger, vi skal have en holdningsændring ind. Vi står nu midt i en krise, og lad os kigge til Færøerne og Island, hvad de gjorde, da de var i krise.
De rejste sig, og de knoklede sig ud af det, og de tog et større medansvar for at få deres samfund ud af det. Og den virketrang, den skal vi også have vækket. Så det handler også om at skabe en holdningsændring i befolkningen. Har du flere konkrete ting, der kan stimulere den her gruppe til at tage et arbejde? Stimulere, det var et dårligt ord, men som kan gøre det attraktivt. Jamen, jeg forstår, at vi først skal senere hen tale om økonomi. Men det er jo gang i hjulene, vi skal. Det er jo gang i hjulene, der kan skabe arbejdspladser. Det er ikke alt muligt fiksfakserier om det ene eller det andet. Det kan kun afhjælpe det lidt. Men vi skal have gang i økonomien. Vi skal have skabt en økonomi. Og når vi skaber en økonomi i samfundet, så skaber vi også arbejdspladser. Så vil jeg gerne sige til arbejdsgiverne, betal en ordentlig løn. Giv arbejderen en god arbejdsvilkår. Så skal det nok være der. En hurtig kommentar. Er du enig med det? Altså, det kan være en nem løsning at gøre det, men man skal også kigge på vores konkurrenceevne i relation til lønniveauet. Så i sig selv kan det også skabe problemer at bare hæve lønnen uden videre. Så man skal virkelig tænke sig godt igennem, når man tænker på den måde. Okay. Anna Uldum, en hurtig kommentar til det her. Jamen for mig at sige, så er det jo komplet uforståeligt, at vi indkalder eller tilkalder ufaglært arbejdskraft. Vi har et reelt problem. Altså, så må man jo kigge på, eller så må virksomheder og kommuner være bedre til at udnytte den lokale arbejdskraft, vi har, fordi det er guld værd. Og sænkning af selskabsskatten og forbedring af afskrivningsregler, det er vejen frem i vores optik, fordi du skaber bedre incitament til at drive virksomhed i det her land. Altså, vi vil gerne have selskabsskatten ned på 20%, så vi kan konkurrere mod andre lande, som vi plejer at sammenligne os med, eksempelvis Danmark, der ligger på en 24%. Altså, det skal være attraktivt at drive virksomhed, og så skal vi have meget, meget mindre offentlig indblanding i alt muligt. Når du siger attraktivt at drive virksomhed, kom med en konkret ting. Hvad er det? Jamen, vi kan tage et eksempel, såsom lad os tage IT-branchen. Vi har Tele Greenland, der har nogle lønninger, som det private marked ikke kan konkurrere med. Som et eksempel. Priser og så videre. Altså, vi skal have skabt den der private masse i det her land, så vi kan have skabt noget vækst. Fordi når du sidder i et monopol, så er det meget, meget nemmere. Så har du den der balance. Der er du alene, Gerhard Petersen fra Adasut. Ja, med hensyn til selskabsnedsættelse, det er vi enige om, men procentdelen, det kan vi altid snakke om. Men det kan lykkes at knække kurven. Det er også gjort fra 2013 til 2014 med hensyn til bygderne. Hvorfor er kurven knækket der? Fordi koalitionen har arbejdet målrettet efter at få åbnet de indhandlingsanlæg og produktionsanlæg derude, hvor de skaber arbejde, hvor fiskeren får penge for sine produkter. Men alt er der flere arbejdsløse i 14, end der er i 13, så et eller andet har ikke virket. Jo, men når vi ser bygderne isoleret, så er der sket et knæk, hvor der er 150 færre arbejdsløse end for året før. Det er en positiv ting, fordi koalitionen har taget fat og gjort noget ved det. Det er også sådan, vi skal gøre så i store byer. Så I har taget fat og fået nogen til at miste lidt, men til gengæld er den steget dobbelt så meget andre steder. Jo, så er det vel noget lige vidt. Nå, man skal jo starte, og det er det, man skal forfølge. Hvor har vi gjort rigtig godt? Og det er det, vi siger, så kan vi gøre det i byerne også selvfølgelig, og hvor vi siger, vi vil sprede byggeaktiviteterne i byerne, sådan at der bliver skabt arbejdspladser derude. Vi skal selvfølgelig ikke uddanne vores unge mennesker til arbejdsløshed. Det er derfor, vi uddanner vores unge mennesker, så de kan arbejde og tage arbejde. Jeg kunne godt tænke mig lige, mens vi har det her på banen, GA, hvad kunne man ellers kigge på ifølge jer, hvis man skulle have gang i hjulene eller mindske arbejdsløsheden? Altså det bliver jo sagt også, altså nye penge, nye investeringer i vækst i erhvervene, som vi også altid snakker om. Men jeg synes også, at jeg savner i det her debat, det der med fokus på det der strukturelle problemstillinger inden for arbejdsmarkedet. I stedet for at bare sige, okay, er det et løn, som er for lavt, eller hvad er det for nogle incitamenter, man skal tage fat på? Og det er dem, som politikerne har også indflydelse på at gøre noget ved. Altså, hvad er det for det kunne være, det bliver jo sagt også her nu, at
For eksempel noget, som er andet end penge. Ikke? Og der er også nogle folk, der gerne vil tilbage til arbejdsmarkedet. Ikke? Rådighedsforpligtelse kan også være en af de ting, som man kan kigge på. Altså aktiveringsregler, så folk også relativt i unge alder kan komme i gang så hurtigt som muligt og komme på arbejdsmarkedet, eller tage en uddannelse. Og vi kan tage det der med uddannelse. Ja. Uddannelsesved. Uden at det selvfølgelig skal blive en klapjagt, som det ikke handler om det her. Kunne man stille større krav til, at man skal være til rådighed for arbejdsmarkedet? Kan du arbejde, så skal du arbejde. Ellers så mister du din sociale ydelse. Vil det være en vej at gå? Altså, i stedet for at tale om det der, så synes jeg også, vi også skal men nu spørger jeg dig lige om det her. Have noget fokus omkring skabning af beskæftigelse og arbejdspladser. Vi har igennem det er vi alle sammen enige om. Nu spørger jeg dig lige om noget konkret, så svar på det først. Jeg ved ikke, hvor mange millioner, flere 100 millioner kroner i turismeudvikling. Vi har brugt flere 100 millioner kroner til erhvervsudvikling. Altså, det er fuldstændig tandløst. Så der er ikke skærpelse af rådighedskravene, det er ikke jeres politik? Altså, vi har en helt klar politik her med hensyn til udefrakommende arbejdskraft. Der står, at i den her forslag, vi har, der står der, at man i den her opstrækning af arbejdstilladelse til arbejdskraft fra udlandet herunder ændring af lovgivninger, og man automatisk får en tilladelse, hvis man inden for 14 dages periode ikke får svaret til, at det betyder, at man ikke har fået tilladelse. Det er en ting. Det er en måde at gøre det på. Rådighedskravene, kunne det være en IA-politisk løsning? Det har vi egentlig sagt, at hvis man kan arbejde, så skal man arbejde, men det kræver, at vi samtidig arbejder på andre områder. Og det betyder for eksempel, at vi skal sørge for, at der kan komme nye jobs og vækstskabelse i hele landet, fordi ellers så kan man sige, at det er lige så meget, du vil, du skal arbejde, men der er bare ikke noget job. Og der har vi lige nogle ting til demokraterne, der snakker om, at hvis man laver beskæftigelsesfradrag eller sænker selskabsskatten, så sker alting automatisk. Det er vi ikke helt sikre på. Vi synes, det er noget, vi skal snakke om i en forhandling, og vi er åbne for debatten. Men det vil også sådan sige, at det er jo også hele pakken omkring erhverv. Det er for eksempel se på de offentlige ejede selskabers funktion og rolle, som de har lige nu. De har en enorm betydning for vækstskabelse rundt omkring. El, vand, varmepriser, det bestemte også. Iluts engagementer, Royal Greenlands rolle, er Greenland og RAL osv. At vi forholder os aktivt til vores selskaber, i stedet for bare at skælde dem ud og sige, hvad er det for en opgave, de løfter, der skal være med til at skabe vækst, og hvordan kan vi arbejde sammen med det øvrige privatliv. Nu holder jeg lige fast i de skærpede rådighedskrav, så I andre også lige kommer på banen her. Kunne det være en model? Kan man arbejde, så skal man arbejde. Ja, det synes jeg. Fordi kan man arbejde, så skal man arbejde. Så har man ikke ret til, så har man ikke krav på, at samfundet skal oppebære en eller anden form for ydelse. Altså det er blandt andet den tankegang, der ligger til grund for den førtidspensionsreform, som vi har taget initiativ til. Altså folk, der kan arbejde, skal arbejde. Således at vi bedre kan hjælpe dem, der ikke kan arbejde. Blandt andet på grund af misbrug af den ene eller den anden, så skal der være et behandlingstilbud. Altså man skal ikke bare pege på problemer, man skal også komme med et behandling eller løsningsforslag. Og jeg vil også gerne sige, at en af måderne på at bearbejde den der på, det er altså for de arbejdsløse, der ikke vil arbejde. Det er at tilbyde personlighedsudviklingskurser, som med stor lykke, som med stor succes køres nogle steder bare i for små portioner. Fordi vi åbenbart er mere optaget af at pege på de arbejdsløse, end at hjælpe dem. En af måderne at hjælpe dem på, det er tilbyde den misbrugsbehandling og tilbyde den personlighedsudviklingsbehandling. Skærpet rådighedskrav, er det også en demokratpolitik? Jamen, vi har faktisk selv stillet forslag om det, at hvis du som fuldt ud arbejdsdygtig, altså rask op i hovedet og kroppen, siger nej til et arbejde, så siger du også nej til sociale ydelser automatisk. Der blev det misforstået rigtig meget dengang, fordi man troede, at det var generelt alle. Men vi er jo viden om, at det er delt op i 3 matchgrupper, hvor matchgruppe 3 overhovedet ikke kan tage et arbejde i morgen. Matchgruppe 2, det er nogen, der skal have tilegnet sig nogle kompetencer. Skærpet rådighedskrav for at få dig med også herude. Ja. Ud af de 3.000, der er godt halvdelen, der er jobklar. Det vil sige 1.500. Og de skal selvfølgelig arbejde. Så er der de der matchgruppe 2 og 3. Dem kan vi selvfølgelig snakke om. Men vi har en stor ungdomsarbejdsløshed. Der siger vi så også fra DASUT, når man kommer og stempler ind,
så skal man lave en ordning, sådan at i løbet af de 5 år, der har man fået en uddannelse eller har fået job, så at man forpligter den, sådan at man laver en handleplan for hver enkelt ung mand. Vi skal lige have ICK på banen en sidste gang her. Du har advokeret for højere løn, bedre arbejdsvilkår, men hvad tror du ellers, der kunne få dine medlemmer til at komme ud på arbejdsmarkedet? Det er jo engang os, som laver overenskomster. Og der, hvor arbejdsgiveren er villig til at skabe gode arbejdsvilkår, at give et højere løn, der møder medarbejderne hver dag, det kan du være sikker på. Der, hvor de kan arbejde hele året, der møder det. Og så lige frem, de arbejdsløse, altså faktum er, vi har 3.278 arbejdsløse i dag. Altså, man kan ikke sige, fordi du ikke vil tage arbejde, så får du ikke noget. Vi må jo også tænke på, at der er visse mennesker, som vi ikke bare kan sige, at du skal lave i det her. Men det hørte jeg dem alle sammen sige, det er ikke dem, det drejer sig om. Det hedder, kan du tage et arbejde, skal du tage et arbejde, så vi har råd til at hjælpe dem, der rent faktisk har brug for at få noget hjælp. Jeg kan ikke sige dig, at du skal ned og svejse, det er jeg sikker på, at du ikke kan. Og derfor, altså, hvis man selvfølgelig kan tilbyde arbejde, som den person kan lave, så er det jo klart, som jeg har sagt, vores medlemmer vil hellere meget gerne arbejde, frem for at være hjemme og få sydle sociale ydelser, som er meget ringe. En sidste ting, jeg lige vil vende under den her arbejdsløshedsrunde, det er, at en fangerkultur har altid været kendt for at flytte sig efter sine fangstyr. I dag er det meget mere problematisk. Vi har rigtig svært ved at få folk til at flytte derhen, hvor arbejdet rent faktisk er. Der er arbejde at hente, hvis vi kan få folk til at komme derover. Fra Tina Allerak, hvad kunne være med til at øge det, vi i økonomiverdenen kalder mobiliteten? Hvordan kan man som politiker stimulere og få folk til at flytte sig efter arbejdet? Der er faktisk allerede nogle tiltag, som også når jeg kom ind på, altså Mobilitetsfonden, som men jeg mener er ikke. Den virker ikke på den måde, at folk bliver ikke informeret nok om det så. Så hvad kan man gøre der? Altså, vi ved jo, hvordan folk de flytter til nu som mobilitter, men altså, Mobilitetsfonden bliver jo ikke brugt, hvad det angår. Så vi skal jo informere og gøre det mere tilgængeligt for folk, at de ved, at de kan bruge den der mobilitetsfond. Altså, der bliver jo brugt ufattelig få midler fra den der fond, som gør, at noget tyder på, at folk ikke kender nok til den så. IA, en kommentar. Hvad kan gøre folk mere mobile? Der er jo allerede en enorm mobilitet. Vi kan jo allerede nu se, at folk flytter rigtig meget, og at bygderne især oplever, nogle af dem, en fraflytning, mens andre vækster. Og det handler jo om, det som det altid har gjort, at der, hvor der er job, så vil folk gerne flytte hen. Men lige nu er det som om, at vi har nået et punkt, hvor vi ikke kan komme videre med det, fordi der mangler boliger i de områder, fordi vi måske ikke har forsømt at tage debatten om taksterne inden for el-vand varme, der betyder rigtig meget, for eksempel for landanlæg, for de bruger rigtig meget vand. Og der er en masse ting, vi har forsømt at tage en snak om. De strukturelle ting er sandet til, fordi vi har for travlt med alt muligt andet. Simut, hvad kan man gøre for at øge mobiliteten? Selvfølgelig kan man gøre både det ene og det andet, men, altså for at øge mobiliteten. Men selv hvis vi flyttede alle de arbejdsløse rundt der, hvor arbejdet er, så har vi ikke løst det problem. Derfor er der sådan lidt lappeløsning-snak. Vi skal have en ordentlig løsning. Vi skal have en løsning, der virker. Der skal være sammenhæng i, det skal være sammenhæng i det, vi siger. Vi kan ikke bare sige, at folk skal arbejde, og samtidig være restriktiv, som Inuit Ataqatigiit er, på visse arbejdspladsområder. Når det drejer sig om minidrift, så skal vi ikke skaffe det arbejde, så skal vi ikke skaffe det arbejdspladser. Så skal det være nogle helt andre arbejdspladser. Altså, jeg tror, vi har ikke råd til i Grønland nu til at begynde at være så kredsende og sige, at vi vil acceptere en form for arbejdspladser og ikke andre form for arbejdspladser. Vi skal selvfølgelig skabe vækst i samfundet, og vi skal skabe arbejdspladser. Men vi har råd til at være så kredsende, at folk ikke behøver at flytte sig efter arbejdet. Nej, altså jeg siger, at det er lappeløsninger, det løser ikke helt problem. En anden ting, det er, altså når Anna Tennesen var lidt inde på det der med, at vores samfundsejede virksomheder, dem bør vi også kigge på, ikke? Altså der er milliarder, der er bundet i det her. Passiv kapital, der er bundet i selskaberne. Hvad med at aktivere den kapital?
Det er flere milliarder. 3 til 5, 6 milliarder, der ligger i det her, hvis vi taler om Royal Greenland. Du får en chance for at kommentere. Nej, men jeg skal ikke gøre det færdigt, altså. Ja. Det er en kommentar til Naja. Jeg vil gerne lige gøre det færdigt. Hvis vi privatiserer den, og bruger prisen, den vi får, til at sætte i gang i hjulene i Grønland, til at bygge... Hvad skal vi privatisere? Skal vi lige... Ja, Royal Greenland og nogle af de andre aktieselskaber, som vi har, Royal Arctic Line og måske Tede og måske vores andel af Air Greenland. Og så bruger de penge, som vi får ind her, til at sætte i gang i hjulene, til at begynde at renovere det der renoveringsefterslæb, der er. Eller blot sige, er det rimeligt, at vi bor i et land, der mangler penge, og bruger 200 millioner til konsulenter om året? 200 millioner kroner. Det er 2 milliarder på 10 år. Altså prøv lige at se, hvor meget... Du får lige en chance for at kommentere på Hvis vi kan sætte det her i arbejde, kommentar. I byggeri, så har vi arbejdspladserne. Jeg vil bare lige orientere Lars Emil Johansen om, at der er andre mineraler her i landet end uran og thorium. Jeg kan fortælle, at der er mange andre, og derfor er vi selvfølgelig ikke imod råstofudvinding overhovedet. Der er heldigvis andre at tage af. Apropos det her med, at der ligger, vi kan spare 200 millioner på konsulentydelser. Ja, men lad nu også kigge på de 1,5 milliarder, det offentlige bruger i indkøb om året. Finansloven er trykt i Danmark, den for i år. Det kunne man jo have lagt her i landet. Man kan sagtens arbejde meget mere for, at de penge, vi bruger fra det offentlige, bliver i landet. Er det slut? Det skal være fleksibelt at kunne søge efter arbejde og flytte der, hvor der arbejde er. Og det system, vi har nu, det skal selvfølgelig smidiggøres, sådan at de medarbejdere, der skal være der, kunne komme tilbage i en periode efter endt arbejde der. Det skal være fleksibelt. Og med hensyn til arbejde og sådan nogle ting, vi husker alt sammen for eksempel Alcoa, som kan skaffe mange jobs i Grønland. Og sådan nogle ting, det skal vi forfølge, for det er ligesom det har stået stille i 5 år, 6 år nu. Og jeg synes, vi synes i Atassut, at sådan nogle ting, det skal man forfølge, fordi de, der kræver, det jo er, at billig strøm og de ting, der skal til, som giver arbejdsplads i 100 år, i stedet for de der små indimellem. To store, så er vi godt på vej. Anne, du skal også lige have lov til at komme med en kommentar. Ja, vi plejer at bruge rigtig meget tid på, at IA og Siumut skal stå og skænde, så det er jeg faktisk lidt træt af. Med hensyn til at skulle udvikle det her, vi har behov for at bygge boliger. Altså folk vil gerne flytte andre steder hen for at få sig et arbejde. Folk vil gerne flytte et andet sted hen, for at deres børn kan tage sig en ordentlig uddannelse. Der er en masse, der spiller ind der. Og med hensyn til privatisering, jeg er meget glad for, at Lars Emil kommer på banen med det, og IA. Jeg er meget enig. Vi skal bare huske, hvis vi tænker på for eksempel Nukissiorfi, de skal jo have forsyningspligt. Altså vi er i et vidtstrakt land. RAL har nødt til at have nogle forsyningspligter, fordi vi er et vidtstrakt land. Men de steder, hvor vi kan privatisere det og gøre det mere effektivt, og derved skabe noget vækst i landet, det vil vi meget gerne være med til at tale om. Og med hensyn til Alcoa, som blev bragt på banen, hvad sker der egentlig med Alcoa? Vil jeg gerne spørge dem, der har haft magten. Altså, hvis Alcoa er stoppet, så må vi jo tage de rettigheder, vi har givet Alcoa tilbage, så vi kan udnytte det. Meget apropos vores selvstyrede virksomheder. Altså, vi som politikere skal jo skabe rammerne for et velfærdssamfund. Det er jo det, vi primært arbejder mod, uanset hvad for et partifarve vi repræsenterer. Vi skal have nogle værktøj. Og hvis det er sådan, vi med selvstyrede virksomheder, i stedet for at modarbejde skabelse af et velfærdssamfund modarbejder, så er der virkelig noget galt med de selvstyrede virksomheder. Her i 2011 havde vi fik arrangeret en fiskeriseminar op i Louisette, hvor der var en af aktørerne, der meget passende sagde, det var dengang, der var revolution i Egypten, hvor Podgene sagde... Du kommer langt omkring, kan jeg høre. I Egypten, der har Mubarak sikkerhedsstyrken til at undertrykke samfundet. I Grønland, der har styret
de offentlige ejede virksomheder til at undertrykke samfundet. Og det synes jeg er meget passende i det her spil. Jeg mangler lige at få to på banen. Privatisering af de offentlige ejede virksomheder, er det en god idé? Vi satte jo allerede vores regeringstid i gang i ejerstrategier, hvor man går ind og vurderer hver enkelt selskab og ser på, hvad er status, hvad skal selskabet på sigt, passer det til den struktur, vi har. Det arbejde skal selvfølgelig fortsætte, og jeg kunne forstå på et paragraf 37, at det man også stadigvæk er i gang med. Så det er ikke en afvisning? Nej, overhovedet ikke, men jeg tror også, det er vigtigt, som Anders siger, at huske forsyningspligten, men så også at sige, hvor kan vi arbejde aktivt med vores selskaber, i stedet for at sige, at de undertrykker os som Mubarak, så sige, jamen, hvordan kan vi arbejde sammen, og hvordan kan de spille ind sammen med det private, og måske skabe nogle gode rammer. Det bliver de sidste ord i denne her omgang, og til SIK og GA, tusind tak, fordi I kom og var med. Fordi det her handler i høj grad om at løfte folk fra offentlig forsørgelse ud i at tjene penge og bidrage med skat til den samlede kasse. Det er der i høj grad brug for. For nu vender vi blikket mod økonomien, hvor de offentlige udgifter er på vej gennem taget, mens indtægterne slet ikke kan følge med. Økonomien er under pres. Prøv at se med her. Der har jeg nemlig en grafik. Den kommer her. Udgifterne til vores velfærd kan man se i den sorte linje. De stiger mod himlen i de kommende år, og det gør de af mange grunde. Blandt andet fordi vi bliver flere ældre, der skal forsørges. Vi er færre til at tjene pengene. Indtægterne, alt tyder på, de følger slet ikke med. Selv med en råstofting, så vil man få den grønne til at hæve sig midlertidigt, men den vil falde ned igen. Vi har et grundlæggende økonomisk problem. Det bliver også kaldt dødens gab, det her problem, fordi vores økonomi kommer ikke til at hænge sammen. Det er i høj grad den udfordring, I kommer til at sidde med som politikere i de næste mange år. Vi bliver nødt til at reformere vores velfærd. Der er ikke råd til den samme velfærd længere. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvilken velfærd har vi råd til. Det skal være billigere. Der er hårdt brug for det, økonomerne kalder økonomiske reformer. Vi har fået en kommentar igen af Torben M. Andersen, formand for Økonomisk Råd, der fortæller lidt om det her. Den kommer her. Vi taler om noget her, som er rimelig markant, fordi situationen er jo, som alle ved, at økonomien er anstrengt, selvstyrets økonomi er anstrengt, kommunernes økonomi er anstrengt. Det er en vanskelig situation, men når vi kigger fremad, så er det kun en situation, der bliver værre, fordi der sker en ændring i befolkningens sammensætning, som jo dybest set er glædelig, fordi der bliver flere ældre, blandt andet fordi levetiden stiger. Men det gør selvfølgelig også, at de offentlige finanser kommer under pres. Så det tilpasningsbehov, der er der, det er ret stort. Og der kan man sige, jo længere tid der går med at tage fat omkring det, jo større bliver problemet, og jo mere barsk skal man sådan set gribe ind for at løse det. Og så er der en lang række ting, man kan gøre der. Vi har talt om skattesystem, vi har talt om sociale ydelser, og det vedrører også pensionssystemet, altså især tilbagetrækningsalder. Knap 1 milliard skal vi i gennemsnit finde på velfærden eller på det offentlige budget for at kunne betale det gab, eller for at mindske det gab, så vores økonomi kommer til at hænge sammen. Det kræver nogle benhårde reformer, at vi skal forandre tingene i. Hvor kunne man starte med at kigge på? Ja. Jeg tror, at I alle sammen har fået... Ja, de er alle sammen efter os. Jamen, uden reformer vil landet hænge fast i den økonomiske afhængighed. Vi bliver aldrig selvstændige. 35% af vores BNP, det kommer faktisk udefra fra Danmark og EU. Så det er helt nødvendigt, at vi kommer i gang med reformer. IA begyndte jo, og vil jeg lige sige, hvor er det dejligt, vi har al den her viden. Det kom jo i stand under vores regeringsperiode med demokraterne, hvor vi fik al den her viden, der gør, at vi nu kan bygge videre på reformerne. Vi startede arbejdet med en 1% skattenedsættelse, der skulle øge incitamentet til arbejde, og vi tog det blandt andet ved at reducere rentefradragsmuligheden fra 100% til 90%. Det har været rigtig udskilt, og det første, den afgående koalition gjorde, var at rulle det tilbage. Men faktum er jo, at de 2500 boligejere,
der er her i landet, der vandt 1900 af dem faktisk på den her omlægning, mens 600 mistede mindre end 100 kroner om måneden. Det var den rigtige vej at gå. Det var at tage pengene, der var inaktivt et sted, og sætte dem i gang et andet sted, hvor flere fik gavn af dem. Og det er jo det, reformer handler om. De handler ikke om at gøre tingene værre, de handler om at gøre tingene bedre. Vi har ikke råd til den samme velfærd i fremtiden. Vi bliver nødt til at finde nogle penge. Vi bliver nødt til at reformere, det vil sige, hvor meget velfærd kan vi få uden at gå konkurs. Hvis ikke vi gør noget, så fortsætter den der. Hvad tænker Atassut vil være det naturlige at gå ind og kigge på? En ting er sikkert, at hvis vi sparer, så skal det i hvert fald ikke noget. Vi er nødt til at investere i fremtiden, så vi kan skabe de indtægter, som bliver det sorte hul. Det skal vi kunne dække. Hvis vi bare sparer, så kommer det jo ikke. Så derfor siger vi i Atassut, at vi er nødt til at investere i fremtiden, i uddannelse og i infrastrukturen, sådan at vi får de arbejdspladser, der er. I kan ikke få gang i en økonomi på et niveau, der lukker det her. I bliver nødt til at gå ind og kigge på nogle områder og bruge noget og gøre nogle ting billigere, end de er i dag. Hvad skulle det være? Billigere eller behandle selskaberne bedre, end vi gør i dag, sådan at de er dem, der skaber arbejdspladserne. Fakta er jo, at det er arbejdspladserne, der gør vores velfærd fungerende. Sådan at der er vi meget enige med demokraterne i, at vi vil sænke selskabsskatten, plus at det første år bliver skattefrit for de nye selskaber. Så du vil ikke pege på et eneste sted, hvor du vil gå ind og kunne lave nogle reelle økonomiske reformer? Jo, nu snakker vi meget om reformer og i bred enighed. Vi har i Atassut i mange år snakket for, at vi laver et bredt forlig inden for sundhedsområdet. Og der synes jeg, at med de ting, der er nu, er der gode udsigter til at lave brede forlig på de tunge områder. For fakta er jo, at det ikke kun et andre der kan lave reformerne. Vi er nødt til at lave reformerne sammen med andre partier. Så du er klar til at skærpe sundhedsvæsenet? Nej, jeg vil gerne gøre sundhedsvæsenet bedre, sådan at der kommer flere i arbejde, tidligere arbejde fra det. Men inden for de pensionsområder og sådan noget, der er vi nødt til at kigge på den slags så. Bettina Rak, vi skal finde nogle penge her, ellers så hænger vores økonomi ikke sammen. Hvor kunne man gå ind og kigge? Jamen, altså, hvis det er, vi kigger på dødens skab, som I kalder den meget dramatisk her, det altså, er jo, hvis det er sådan, der slet ikke sker noget, altså hvis det er sådan, der ikke sker nogen erhvervsudvikling, hvis der ikke sker nogen, at der bliver åbnet nogle miner, at der bliver skabt noget nye arbejdspladser, og der bliver skabt noget mere eksportfremmende initiativer. Vi har, som sagt, jeg kom lidt ind på det der med nogle af det der erhvervsudvikling. Vi har igennem flere årtier puttet ufattelig mange penge i, som egentlig ikke har skabt noget. Det bliver vi nødt til. Vi bliver nødt til at lave nogle reformer. En af de ting, som vi også kigger på, som vi også vi taler med de andre partier om, er, at vi bliver nødt til at lave en reformkommission, som skal gå ind i substansen i alt, hvad vi går rundt og foretager os. Det er sådan, at der bliver en eller anden samspil mellem de politiske beslutninger og administrationen og vores erhvervsvirksomheder. Sådan, så der bliver en fælles løft, i stedet for, at vi har nogle magtpoler, som modarbejder hinanden, når vi prøver at skabe et... Så I tænker simpelthen at lave en kommission, der sætter sig ned og kigger uddannelsessystemet igennem, sundhedsvæsenet, det hele for at se, hvordan kan man gøre anderledes, så man kan få så meget for færre penge? Lige præcis. Vi skal finde nogle reformer, ellers så har vi ikke råd til den velfærd, som der er i dag. Hvad kunne Siumut pege på? Jeg synes, der er umiddelbart mange ting, vi kan gå i gang med. Vi kan for eksempel aktivere de milliarder, der ligger i vores selvstyrede selskaber i form af en privatisering, og sætte den kapital i gang med at arbejde, med at forbedre de boliger, og de skoler, og de havne, og de infrastrukturanlæg, der er, og sætte gang i beskæftigelsen på den måde. Det er så den ene ting. Det er den ene ting. Af, og så står det er den ene ting. Hvis jeg lige må tage det færdigt. Eller hvad?
Jeg stiller kritiske spørgsmål lige til dig, ligesom jeg gør til alle de andre. Du har ikke specielle særregler. Jo, hvis jeg får lov til at sige noget, så vil jeg gerne fortælle dig, hvad det er, jeg er på vej til at sige. Jeg er ikke så hurtigt dansksprog, som du er. Dansk er fremmedsprog for mig. Jeg tager dig for en privatisering i dag, og til at på den måde aktivere boligbyggeriet og ældreboliger, uddannelsesboliger og skoler og andre. Jeg taler også om bedre økonomiske forhold for erhvervslivet, hvor vi hjælper og nøser erhvervslivet, ikke plukke erhvervslivet, og hvor vi er stolte af folk, der skaber noget her i samfundet. Og jeg taler også om, at vi skal bruge en finansieringsform, som gør det muligt, at vi kan iværksætte nogle af de store investeringer, uden at tage fra vores egen kasse i første omgang. BOT-finansiering, som vi har brugt i Buksefjords anlægge, uden at vi af den grund har haft meget store kvalder af det. Og der er talt om at aktivere den der kæmpestore anlægsreserve, der ligger. Altså 3/4 milliarder ligger der jo, samtidig med, at der er boligmangel, samtidig med, at der er anlægsaktivitetsmangel, for eksempel i Nuuk, og for eksempel også i andre byer. Så Siumut er slet ikke klar til at gå ind og kigge på nogle reelle økonomiske reformer? Gang i minedrift. Altså hvis du ikke mener, at det er økonomiske reformer og privatisere og sætte i gang i minedrift. Det er det ikke. Økonomiske reformer handler om at gå ind og kigge på de velfærdsydelser i dag og sige, at vi har ikke råd til det hele samt i fremtiden. Ja. Vi bliver nødt til at målrette det. Det er jo fakta. Det kan godt være, at du vil bygge noget andet. Du har to valg. Enten skære ned på udgifterne, som det du foreslår og kalder reformer. Eller også skabe større i dag. Eller også skabe flere indtægter. Altså for eksempel ved at starte minedrift, ikke? Altså ikke for at starte noget skænderi mellem Siumut og IA, hvad jeg altså ikke har gjort, ikke? Altså, og det skulle komme fra demokraterne. Så vil jeg gerne sige, at jeg synes, det er en lille smule dobbeltmoralsk at sige, at vi mangler arbejdspladser, vi mangler vækst, vi mangler penge, og samtidig er meget restriktive med hensyn til en vækst på minedriftområdet, der trods alt er en af de helt store muligheder, der er. Så lad os gå i gang med det der med fjerne politiske forhindringsløb. Åbne dørene og skab vækst, og ikke nødvendigvis skære ned. Det eneste bud på en reel økonomisk reform. Ja, vækst er der en økonomisk reform. Så du skal bare give... Jo, altså hvis du gerne vil have, at jeg skærer ned på nogle ting, så kan det godt være, at vi skal skære ned på administrationen. Vi har en alt for stor administration, både i kommunerne og i selvstyret. Vi er kæmpestor administration. Den skal vi gøre mindre og gøre mere effektiv og bruge pengene til noget andet. Altså, der er ikke noget løst ved, at de bare skærer ned. Vi skal jo også skabe aktivitet for de penge, vi skærer ned med. Og der fik du også bevist, at du taler perfekt dansk, og du taler hurtigt dansk, så de der knep, de holder ikke. Nå, det var ikke Demokraterne, hvad siger I? Jamen, altså uden at sige, at vi ikke alle sammen gør det, men vi er blevet så vant til at sige, at vi skal skabe det ene og det andet fra selvstyrets side. Der bliver vi nødt til at tænke i andre baner. Altså, jeg er enig med privatisering. Det er vejen frem. Hvis vi skal have skabt noget vækst, så skal vi have sænket vores selskabsskat, og vi skal have forbedret de afskrivningsmuligheder. Og jeg skal erkende det igen og igen og igen. Jeg har selv været med til at forringe de afskrivningsregler under vores regeringstid. Det beklager jeg. Men jeg vil gerne gøre det bedre, eller vi vil gerne gøre det bedre. Men anerkender du som økonomisk råd behovet for økonomiske reformer? Jeg stiller ikke spørgsmålstegn ved professor inden for økonomi. Jeg er overhovedet ikke professor inden for økonomi, så jeg sætter mit lid til, at professor er professor, politiker er politiker. Så hvor kunne du forestille dig, at man kunne gå ind og lave nogle konkrete reformer, når vi ikke har råd til den samme velfærd i fremtiden? Mindre offentlig sektor. Vi har en kæmpe stor offentlig sektor, som Lars Emil er inde og sige. Privatisere det. Vi har en masse succeshistorier. Bicifik blev privatiseret, var det i 2001. Succeshistorie. Vi har en kommune, Kolkata Kommune, som har privatiseret den offentlige sektor. Jamen, Kolkata Kommune, Kolkata Kommune har privatiseret Pierre Sarfit. En succeshistorie igen. Kommuner har erhvervsråd, succeser over hele linjen, næsten da. Altså, alle de eksisterende ting, vi har. Jeg er meget enig i, at råstoffer skal være en del af det, men
det er en sovepude at tænke, at det er noget, der giver bonus næste år eller året efter igen. Det skal være en del af det. Det sætter jeg ikke spørgsmålstegn ved, men det skal aldrig være en sovepude. Og jeg skal igen erkende, alle partier, vi har pustet så meget til den her råstofeventyr, olieeventyr, som om det var næste år eller inden for 3 år, det kom. Lad os erkende de problemer, vi har, de udfordringer, vi har, og samarbejde. Kommentar? Ja, privatisering af selskaber, det er vi med på langt hen ad vejen. Det er en af måden at gøre det på. Samtidig siger vi også, at selskaberne de skal også have samfundsansvar, hvor de behandler deres ansatte ordentligt, så de er der. Lave forsikringer for dem, sådan at hvis de bliver syge, så de bliver behandlet ordentligt. Langvarige arbejdspladser. Vi har nævnt et eksempel som Alcoa. Den skal vi forfølge igen med fuld styrke, sådan at det er dem, der skaber indtægter til Grønland. Mineselskaber, ja. Og det er ofte derfor, vi har afskaffet nul-tolerancen for at give vores landskasse chance for, at den bliver fyldt op. Så vi har råd til at betale de velfærd, vi har, og bibeholde. Den eneste, jeg har hørt PT komme med noget konkret, det er partiet Naleraq, der har været sat sig ned og sagt, at vi er villige til at kigge på det hele igennem. Vi bliver nødt til at acceptere, vi har ikke råd til det samme. Vi bliver nødt til at gøre det anderledes i fremtiden. De fleste andre siger, så skal vi bare i gang i nogle flere ting. Det lyder ikke som om, der er den politiske, stamina til at gå ind og kigge problemerne i øjnene. Ja. Jamen, der er det der, hvor vi siger, at skal der velfærdskommissionens arbejde er et fremragende værktøj at skulle bruge. De har en masse anbefalinger, som vi bør kigge på og følge. Om man er enig med dem eller ej, det er jo sådan, som det er. Men faktum er, vi skal være bedre til at høre på de her eksperter inden for de diverse områder. Har I Siumut det politiske mod til at se de problemer i øjnene, eller accepterer I slet ikke præmissen for dem? Jamen, altså, vi er klar til at se de problemer i øjnene. Det er derfor, at vi blandt andet går i gang med den der med førtidspensionsreformen. Jeg vil gerne sige, at det der skal til, det er jo politikere, der arbejder. Altså ikke bare politikere, der snakker og nedsætter kommissioner og venter i 3 år eller 4 år uden at handle. Altså, vi kender problemerne. Vi må også gå i gang med, en minedrift. Vi har snakket om minedrift. Vi har aldrig startet minedrift for alvor. Vi har snakket om det i 20 år. Lad os gå i gang. Altså, det giver selvfølgelig ikke en beskæftigelse. Vi har haft en hel debat om lige præcis råstofindustrien. I dag snakker vi om økonomiske reformer. Men det er ikke nok mere, at vi har det. Vi har haft debatter om det i 20 år. Der er bare ikke sket noget. Vi skal sætte det i gang, ellers sker der ingenting. En hurtig kommentar fra, lad os tage partiet Naleraq først. Jeg er meget smidt over den udtalelse, du kom med, men jeg hører også mange gode forslag fra samtlige partier, som gør, at vi bliver nødt til at få alle idéer op. I stedet for at lave en eller anden udelukkelsesmetode, hvor vi siger, den her idé duer ikke, men lad os tage alle forslag op på bordet, og så arbejde på, at hvad kan vi skabe ud af det. En af de ting, som vi også skal kigge på, det er, der er nogle politikere, der tror, at vi overhovedet ikke må have underskud i vores landskasse. John Maynard Keynes er en endnu mere anerkendt økonomiprofessor end Andersen er. Han har en teori, som har været gennemprøvet i over 100 år. Det siger, hvis det er sådan, der er en land, der er i en økonomisk krise, det, der skal gøres, det er, at du skal få økonomien op at køre. Det er uanset om du har minus i landskassen. Det er det der 170 millioner, der bliver talt om. Der er ingen fakta, der bygger op, at vi kan skabe vækst ud af det her. Vi bliver nødt til at kigge på vores velfærd, der løber løbsk. Vi har ikke råd til det. Lige meget næsten, hvor meget vækst vi end kan skabe, så bliver vi nødt til at kigge på det alligevel. Lige præcis. Og så bliver jeg nødt til at spørge, er det skolerne, er det uddannelsessystemet, er det førtidspensionerne, er det
de sociale ydelser, vi skal kigge på. Men der synes jeg, du tager helt fejl, når du siger, at ingen har peget på noget, fordi Skat- og Velfærdskommissionens arbejde, nedsættelsen af økonomisk råd, var netop grundlaget for, at vi kunne komme videre. Så gik vi i gang med en reform, jeg nævnte, nedsættelsen af den 1% skatteprocent og rentefradrag og andre ting, vi gik i gang med. Det blev rullet tilbage. Vi har også været inde og pege på andre konkrete ting, og der hvor det bliver så svært, det er, fordi det er jo alle områder. Du kan ikke sige, at du skruer her, og så løser vi problemet. Du skal ind og strukturere hele samfundet om. Lige nu er vores system usolidarisk, det begrænser vækstmuligheder, og det fungerer ikke, det er umoderne. Og derfor kan du ikke gå ind og sige, og det er derfor, den her debat bliver så svær, synes jeg, fordi det handler om uddannelse. Det handler om skattesystemet. Det handler om vækstbetingelser for erhvervslivet. Det handler om en holdningsændring i befolkningen om, at nu står vi altså med en sulten isbjørn bagved, og vi skal løbe stærkt, hvis det her det skal undgå at blive til en rigtig alvorlig økonomisk krise. Men det er det, jeg ikke rigtig føler, jeg hører mange steder fra. Det virker som om, vi bliver ved med at rende rundt om den varme grød, og så skal vi bare have lidt råstoffer og lidt vækst her, og så går det hele nok. Det gør det jo ikke, Lars Emil. Jamen sådan går det jo, hvis man går og håber på, hvad folk svarer på sine spørgsmål. Altså vi svarer på baggrund af de holdninger, vi har, og ikke på baggrund af de forventninger, du har. Altså selvfølgelig skal vi kigge på nogle af de der velfærdsydelser. Selvfølgelig skal vi kigge på det der med førtidspensionsreform. Og måske, vil jeg godt for egen regning sige, skulle vi kigge på, om vi skal have den der hjælp fra det offentlige i alle tilfælde i form af kontantydelse. Eller om vi skal gøre det i form af en materiel ydelse. Ja. Og så er det for at sikre, at den hjælp i det mindste kommer alle til hjælp, og ikke går op i noget andet, i røg og alt muligt. Altså vi er da villige. Vi vil da gerne tale sammen. Give os, altså i stedet for bare margaret, når en økonomisk professor har sagt noget, så skal vi tale sammen. Vi skal finde løsninger, der er gode for os, og der motiverer dette samfund til at gå i gang med noget rigtigt. Det er markeret. Jeg er bare nødt til at sige, at Torben Andersen er formand for Økonomisk Råd, og han sad som formand for Skat- og Velfærdskommissionen bag et meget kompetent hold, som i øvrigt også bestod af en masse kompetente folk fra det her land. Det er ikke noget, de har siddet og drømt på et eller andet værelse i København. Det er faktisk på baggrund af analyser af vores samfund. Og jeg synes, at der er kommet sådan en her bunke af klare anbefalinger fra Skat- og Velfærdskommissionen om, hvad man kan gå ind og gøre. Og det vi mangler, det er at sætte os sammen og se, hvad kan vi blive enige om? Fordi det stritter lidt i mange retninger, og vi skal kunne også finde nogle forlig. Jeg hører fra, at de siger, at vi skal i hvert fald overhovedet ikke pille ved rentefradraget på den rentebærende gæld. Det skal være, som det er. Jamen, så står man lidt der. Så jeg tror, vi alle sammen må til bordet og erkende, at vi får ikke 100% ret, men vi bliver nødt til at give os, og vi bliver nødt til at finde nogle løsninger. Jeg tænker nemlig også, at når man læser politisk økonomisk beretning med formanden for Torben M. Andersen her, så er det jo netop et katalog over mulige økonomiske reformer. Og jeg har jo ikke hørt udover Siumuts førtidspension, så er det jo stort set den eneste af alle det katalog, der ellers, som vi selv er kommet med på banen i dag. Hvad med førtid eller alderspension, pensionsbeskatning, boligområdet, alle de ting, som ligesom står i det her katalog. Har I læst det katalog? Er der nogle ting, hvor I tænker, at det der det giver god mening, det der giver ikke mening? Selvfølgelig har vi læst den beretning, der er. Og det vi siger, der er visse ting, vi kan snakke om og også bruge. For eksempel at inden for pension, der vil vi gerne snakke med de øvrige partier, men ikke som de anbefalede her. For der synes vi, at det er alt for stor bragt omvæltning der. Vi vil gerne gøre det mere flydende, sådan at op mod 67. Og det er faktisk noget, vi allerede har snakket om i den forrige koalition. Med hensyn til rentefradrag og den slags for husejerne. Vi siger, vi vil støtte selvstændighed og de private, som vil have deres egen huse. Dermed siger vi så også, så er der flere penge til at skaffe til socialt relaterede boliger til at bygge for. Og dem skal vi støtte op, sådan at der er flere og flere borgere, der har deres eget bolig, sådan at det ikke belaster de offentlige. Har I læst de her, hvis jeg nævner, jeg kan gøre det for jer alle sammen, førtidspension, alderspension, pensionsbeskatning, boliger,
I har vel også siddet der, altså det er jo et katalog, der ligesom er lavet til os, hvor man så kan vælge at vrage. Hvor synes du, det giver god mening, og hvor synes du, de tager fejl? Jamen, jeg synes, man skal kigge på den som en helhed. Altså, du kan ikke bare tage side 89, og så vælger du at sige, at den på side 87, den var lidt sådan. Altså, det hænger sammen det hele. Med hensyn til, at skattenedsættelser ikke giver vækst, der vil jeg faktisk, eller ikke giver sådan en reform, der vil jeg faktisk give dig uret. Fordi i Sverige, der har man faktisk ved at sænke skatten fra 49% til 44%, der har man fået 200.000 mennesker i arbejde. Altså man har fået en vækst på 2,5%. Vi har brug for vækst i det her land, men ikke at jeg siger, at det er det eneste, vi skal gøre. Og så vil jeg lige gerne kommentere den der med, at politikere kun snakker. Den var møntet lidt på mig og Naja, kunne jeg høre. Altså nu har jeg kun haft 5 år til det, mens andre har haft 35 år til det. Det var bare lige for at sætte den på plads. Har I siddet og kigget lidt på det der ting? Er I enige med de andre om, at det er det hele? Eller har I, siger du, sådan valgt lidt ud og sige, det her giver god mening, det her giver måske ikke så god mening i jeres verden? Det har vi. Men der er først lige en replik til Anta. I 35 år, der har vi også skabt et og andet. Blandt andet det der ting, som vi gerne vil vælges ind i. Men ellers vil jeg gerne sige, at selvfølgelig skal vi bruge. Altså, der er ikke nogen nedgøring af en anerkendt professor og nogle anerkendte andre mennesker i den kommission. Men vi skal bare ikke decimere os eller minimere os selv til bare at være nogen, der retter sig efter, hvad andre siger. Altså, vi har et demokratisk pligt og demokratisk ansvar til at handle på vegne af folket, og ikke til at handle på vegne af eksperterne. Altså, det er der, hvor vi overdriver gang på gang. Når der kommer en kommission, så er der nogen, der siger, her er det en køreplan, det skal vi køre efter. Eller når der er nogen, der siger en biologisk anbefaling, så siger her er der en køreplan, den skal vi køre efter. Altså, det er ikke forbudt at bruge sin egen hjerne, selvom man er politiker. Og så vil jeg gerne sige, udover den der pensionsreform, der er jeg meget enig i, at vi skal kigge på alderspensionsreform. Og det var vi også, Schirmut-regeringen var i gang med at forberede en pensionsreform, der både kigger på en grundpension og en derudover for alle, en grundpension for alle, men derudover individuel mulighed for at kunne give bedre støtte til dem, der har behov, og ikke bare til alle, uanset om behov eller ikke behov. Og med hensyn til aldersgrænsen, altså det kommer vi heller ikke udenom. Altså, vi bliver jo ældre. Jeg selv er 68. Jeg synes, det er fint alder og stadig ikke have en pension, når man er 68. Men selvfølgelig mulighed for folk, der har slidt mere, end jeg har i det, til at opnå det tidligere. Den liste, du lige nævnte med hensyn til den katalog, den synes jeg er lidt mangelfuld. Altså, hvis jeg, jeg har grund til at sige, at jeg gerne vil have en reformkommission fra Martin Larks side. Jeg var ansat i Green Avisors her for godt 10 år siden, hvor vi blandt andet kiggede nærmere på, eller analyserede ambulance, vi har meget få sekunder tilbage, patienttransporten, hvor vi kunne bevise, at du kunne spare 50 millioner om året bare i det område der. Ja. Så jeg kan da roligt regne med, at vi minimum kan spare 200-300 millioner måske, hvis der vi gik hen og analyserede det hele, så vi har mange penge at spare, i stedet for at ofre kontanthjælpsmodtagere eller andre. Er I med på sådan en kommission? Jamen, nej. Vi er enige om at sætte os om bordet og kigge på det, der allerede ligger, for det ligger der, og vi skal i gang. Og jeg vil ikke stå og garantere, at det bliver den og den procentsats, men jeg vil garantere, at I er ved roret. Der vil vi invitere til forlig. Vi vil blive ved, til vi finder en løsning, for der er ingen vej tilbage. En hurtig kommentar fra dig til det. Ja, vi kommer ikke udenom det gab der, som vi skal snakke, men vækstmulighederne skal vi også fokusere på. Jeg synes, at det er meget, meget negativt lavet, sådan at man er meget sortseer i mine øjne. Så vækstmulighederne skulle man også have ridset meget mere op, sådan at vi også kan tage stilling til. Så det er nok ikke mærkeligt, at vi som politikere også prøver at ridse de ting op. Så min industri og
større forædling af vores fisk, og forøge kvoterne på de enorme områder, som vi endnu ikke har. Det har vi snakket om, og det bliver sidste ord for i aften. Tak fordi I kom. Jeg håber, at I har fået et bud på, hvem I tror på kan løse de masser af udfordringer, vi står overfor. I kan i morgen ringe til politikerne og stille spørgsmål, uddybede spørgsmål til aftens debat, og det kan I på 36 16 66. Tak for nu.